Tjallinovic, vi snakker om her. Skal vi ikke tage en lille omgang? Ja, det kan jeg godt tænke mig. Så Johnny, skal vi skyde frisbak eller hvad? Ja, det synes jeg. Jeg er bedre end dig til frisbak, det er jeg. Ej, nu må du stoppe altså. Vil du så starte? Ja, det skal jeg nok gå. Du mener, at du er den bedste? Det var sådan, det var altså ikke et godt skud. Jeg kan godt lade det bedre af. Se nu her. Hvem er du flækket med rode, mand? Er du psykopat eller sådan noget, mand? Din skide møgerhue, mand. Hvad vælger du? En smart rode eller tal ordentligt? Tal ordentligt, det koster ikke noget. Fedt.